Det var egentlig en frygtelig overskrift, ikke? Det kan jeg godt forstå. Prøv at høre her. Det handler jo i bund og grund om, hvem er det, der har ansvaret, når vi taler valp, når vi taler børn. Nu kan I se, nu kommer der et par stykker tullende herovre. Der er faktisk 8 af dem. De kommer hen til mig nu, ikke? Fordi de kan høre, at det er, vi begynder at tale. Vi har listet her ind i den her hunde- eller valpegård her. De andre har ikke rigtig hørt os endnu. Og så kan I så lige se en anden lille sjov ting. Det er, når de har sovet, så tisser de også. Så det har noget med, hvordan kan vi egentlig gøre dem rene, ikke? Det her med ansvar, det vil jeg egentlig gerne tale lidt om. Fordi at tit så sker der det. Jeg hører tit det her med, at det er ikke kun mig, der hører det. Jeg har også talt med rigtig, rigtig mange andre hundetrænere om det, at de har det samme udfordring. Altså, hundetræneren har det samme udfordring. Og så siger jeg, jamen det er fordi, at de får det samme spørgsmål. Og nu vil jeg egentlig godt svare lidt på det. Hvordan har vi ledes? Fordi det er et spørgsmål om, hvad er det, vi gør, og hvad er det, vi ikke gør? Sådan nogle valpe her, de er jo kun 5,5 uger gamle, ikke? På vej til at blive 6 uger. Men det, der ligger i det, er, at de kommer jo hen til mig nu her, det er jo fint. Men når de bliver 8, 9, 10, 11 og 12 uger, du kan se, hvis jeg stikker fingrene frem sådan her, så vil de begynde at bide i mig, men det er mig, der har gjort det. Men, altså, egentlig sagt, jamen, det er jo ikke fint, at den gør det, men den gør det jo selvfølgelig, fordi det er, den gerne vil tyk med gummerne og alt det her, ikke? Men tit så sker der rent faktisk det. Nu kan vi prøve at gå hen til de andre. I kan prøve at følge med herhen. Så sætter jeg mig lige herop. Herop på midten. Og så kan de få lov at tulle rundt de her valpe her. Så kan I se lidt på det imens. Ikke? Så vågner de jo selvfølgelig også, når vi er her. Ikke? Det der sker, det er, at når nu at vores valpe de kommer hen og laver den her, som de her begynder på nu, bide mig i snørebåndene. Se, fotografen har været så super smart at tage gummistøvler på, uden snørebånd, kan I se, ikke? Så er det ikke så interessant for dem at bide i. Hunden kommer hen og bider i, eller valpen kommer hen og bider i buksebenet, kommer hen og bider os i fingrene, som den gør nu, kommer hen og bider os i snørebåndene, og så er det altid spørgsmålet, det kommer. Jamen, min hund, den bider i mig altid, eller den kommer hen, og så tager den fat i buksebenet her, som I kan se her. Så tager de fat i buksebenet her, og så rusker de det sådan her, ikke? Og hiver i det. Og så begynder I at sige, jamen det er jo ikke særlig smart. Nej, det er det heller ikke. Og børnene begynder at lave den her leg. Nå, det er egentlig sjovt. Og så begynder de at flytte benet, børnene, du ved. Nå, så går det hen, og så bliver det en leg for valpen. Og det bliver en leg for jeres barn omkring det her. Og så er det det, I sætter ind i hunden. Og det tager den med ind i voksenlivet. Jeg siger det bare med det samme. Det, der ligger i det, det er, at det naturlige adfærd for valpen at gøre det. Så I skal gøre noget andet. I kan gøre to lynhurtige ting. I min verden, nu kan du se, nu går hun lige ned, og så synes hun, det er super spændende at tykke mine snørebånd. I kan gøre to lynhurtige ting. Det er et, ignorere det, være ligeglad. Jamen, så lærer den at tykke sko. Nej, fordi I kan se, hun stopper lige så snart, at jeg ignorerer det. Og det gør man ved ikke at sige noget, ikke at flytte sig. Altså ikke at sige noget til hunden, ikke at flytte sig, og ikke røre ved hunden. Sådan ignorerer man. Man kigger jo heller ikke på den, vel? Så har du ignoreret den. Så stopper den, og så begynder den at lave noget andet. Så kunne du eksempelvis give den lille tykke ben, som den så kunne tykke i stedet for, som er rigtig godt alternativ. Men det er en af tingene. En anden ting er også, at du kunne egentlig bare lære hunden, hvad skal den gøre i stedet for, hvis ikke den skal have tykke ben. Så sæt dig ned, skat, lav et par target og alt det her. Men det kan I se meget mere om inde på vores VIP Academy. Nu kan I se, nu gør de det også på hinanden, lige bider hinanden i ørerne. Det er helt naturligt, at de gør det her. Så kommer den lige hen og bider i mig i stedet for, fordi der fandt ud af det. I kan se det inde på vores VIP Academy. Jeg skal lige sige, at hende her lille Wendy, som der sidder herovre bagved. Hende kan I ikke rigtig se, hun sidder her. Wendy, hende lille brune her. Hun skal nok komme frem her lige om lidt. Det er faktisk en valg, vi skal beholde, og hende kan I se inde på vores VIP Academy, fordi hende kommer jeg til at filme i 2 år. Ja, i 2 år træk. Ligesåvel som jeg har filmet lille Sandy, som der ligger derinde i 16-18 uger inde i vores VIP Academy. Hvad er det, jeg har gjort? Nu står hun herovre, ikke? Oppe på træstammen. Hej, skat. Over på træstammen. Eller som jeg har gjort de sidste 14-18 uger med Sandy, hvor I kan se, hvad er det, jeg gør omkring det her. Hvordan er det egentlig, vi får en fornuftig hund, ikke? Det kommer jeg så også til at gøre med hende. Der gør jeg det bare i 2 år. Men det her med det her fantastiske spørgsmål, det er, når vi så gør de her ting, og I så kursister, der kommer til på træningspladser, skriver til mig, skriver til alle mulige andre adfærdsbehandlere og trænere, jamen, må vores børn så ikke lege med hunden?
Jo, det må de gerne. Men hvordan skal det se ud? Fordi det er hele tiden et spørgsmål om, hvordan skal det se ud? Hvad vil du gerne have? Nogle gange så spørger jeg, ja, jeg har en 14 uger gammel valg. Den er aggressiv. Nej, det er den ikke. Den er ikke aggressiv. Du kan næsten ikke være aggressiv. Kæft, det er svært at træne aggressivitet ind i en hund, der er 14 uger gammel. Det er den ikke. Den vil bare i kontakt. Og den kontakt, som de egentlig søger nu. Her er der nogen. Hende her, hun sætter sig bare ned, og så er her lige, og det er fint. Det belønner jeg rent faktisk lige ved at sidde og kæle hende lidt med øret. Sådan her, og kæle hende lidt bagved i stedet for. Så giver jeg hende den adfærd, og der er en, der bider. Så prøv at se, så står jeg bare helt stille med mine hænder. Altså, jeg er ikke en del af lejen. Og lige så snart den gør det rigtige, altså holder op med det, de her ting, for den vil egentlig bare i kontakt med mig, det ved jeg godt. Og så siger den, jamen jeg gør jo som en valp nu engang gør, bider lidt i dig, så er vi sammen. Så jeg venter lige lidt, og så kan man sige, men det gør skide ondt i fingrene. Ja, men det virker. Og den skal nok holde op med det. Så kommer der lige en til, og siger, det kan jeg også godt være en del af. Fordi hvis jeg bare står stille, og egentlig bare er der, og ikke bevæger min hånd, så er, så er jeg ikke en del af det. Der, så tog den lige poten op, sådan ligesom for at skrave. Kan I se det? Sådan, hvad fanden er det, der det her? I det, den så kommer ned, så går jeg ned, og så begynder jeg at pette den og kæle den. Altså ikke inde i munden. Ligesom, det her, det vil jeg gerne have. Og det er jo den her, jeg koncentrerer mig om, den med stribe med panden her. Ikke? Det er ikke de andre. Det er den her, jeg koncentrerer mig om. Sådan. Så jeg egentlig prøver at vise den, at måden at være sammen på, det er at sætte dig ned. Nu faldt den så godt nok selv derned og alt det her. Det betyder ikke, at den har lært det. Selvfølgelig har den ikke det. Men jo mere vi gør det, jo mere får du også, at hunden så laver alternativ. Sæt sig ned, laver et par target. Og det er som sagt, det kan I se inde på vores VIP Academy, hvordan jeg egentlig gør med en valg. Ikke? Så må børnene, og hvornår med barn? Må børnene lege med valpen? Ja og nej. Og mest nej. Fordi hvis de ikke leger ordentligt med valpen, og ordentligt i min verden, det er ikke det her ruskeleg, det er ikke det her bold, det er ikke det her, at den bider mig i benet, og jeg løber væk, fordi jeg synes, det er sjovt, eller kusten, jeg ærer den og alt det her, så må de ikke i min verden. Men hvis vi lærer børnene, og det kan du altså ikke på en, der er 3 og 4 år, de kan ikke lære det, fordi der er de ikke inde i knolden, så vil jeg egentlig tage valpen væk og sige, det er ikke stor nok nu, skat. Det er vores ansvar. Vi er voksne. Vi må lige lære hunden, hvordan man skal gøre først valpen, inden de skal være sammen med den lille. Det betyder ikke, at de ikke må være sammen med den lille. Selvfølgelig at snuse og alt det her. Men de skal bare ikke lave det her, fordi den tager det med ind i voksenlivet. Og så får du det her, og det skal bide andre hunde i nakken, og bide i viskestykket, og alle de andre ting, der nu engang er. Så det er altså dit ansvar som voksen. Og et, opdrage vores børn, men også opdrage vores valpe til, hvordan skal vi egentlig gøre det. Ikke? Så det her med børn og valpe, det er en svær, svær kombination. Og I styrer jo selvfølgelig selv, hvor dygtige jeres børn er. Hvor dygtige har I trænet, opdraget jeres børn, til hvordan man egentlig gør. Hør efter, hvad mor og far siger, og så mor og far kan vise, hvordan gør vi de her ting på den gode måde. Det er der, det ligger. Fordi at der kommer tit den der, nå, den er sød, og jeg kan også lide, og ja, god fanden, alle dyrebørn er søde. Altså, prøv at høre, det er de. De er helt fantastiske. Men man kommer bare til nogle gange at træne nogle ting, der er åndssvagt. Altså, så små børn, indtil de begynder at forstå det, om de så er 6, 7 eller 8 år, når de begynder at forstå det, det ved du selv med dit eget barn, så kan du begynde at vise og sige, det er det her. Og det er faktisk ikke svært. Det tager meget, meget kort tid at lære en hund en alternativ adfærd til det, vi ikke ønsker. I kan se, nu sidder jeg nu, der har det en har fået succes med egentlig at faktisk at få bundet min snørebånd op, og så sad hun lige og tykkede i det. Nu tager jeg lige ned her. Kan du se, der er en, der vil bide der. Så flytter jeg fingrene, og det samme der. Sådan, så den ikke kan bide, så tager jeg hænderne om bagved. Åh, du er godt skært. Sådan der. Lige så stille og roligt. Sådan der. Så prøv at høre her. I min verden, nu binder jeg lige det her snørebånd igen, ikke? Det går jeg så heroppe i luften, fordi det er sådan en erfaring, ikke? Så skal vi tage det her ansvar med vores egen børn, ligesom vi gør med de her børn. Hvad er det, vi skal gøre? Og jeg siger jo ikke, at det er, at I ikke må lave de her ruskeleje og alt det her. Men det må I gerne. Så er det bare det, du får. Og så er det det, du får med ind i dit voksenliv. Og det er der nogen, der gerne vil have, fordi de gerne vil have noget drift på hunden og sådan noget.
Prøv at have god fornøjelse og god arbejdsløst, fordi der er stort arbejde foran. Men jeg der egentlig bare godt vil have et familiemedlem, der kun er en del af familien, og det er en, der ikke skal ud og træne og lave alle mulige ting og sager, men egentlig bare være med altid på café og med ud at sejle og med på ferie og alle de her ting. Så det her altså, det er altså det, jeg prøver at vise jer andre, fordi det er det, jeg laver, og det, jeg synes, der er spændende. Så nu vil jeg lade dem lege lidt selv. Og det var altså ikke mig, det var en af de andre. Sådan. Nu vil jeg lade dem lege lidt selv, og så kan I lige kigge lidt på dem imens, hvad det er, at de egentlig laver af adfærd, mens at jeg bare går herhen.